Her ser vi Nordhavn Power Solutions grønne og miljøvenlige containermodul. Den her løsning, vi har i dag, det er en industriversion. Vi overholder Yeo Stage 5. Den fås også marinegodkendt, hvor vi overholder IMO Tier 3 uden brug af SR-system og med fuld klassegodkendelse. Hvis vi anvender e-metanol som brændstof, så er vi net neutral på CO2'en i udledningen. Vi har næsten ingen partikler og ingen SOx. Løsningen her har en brændstoftank integreret i sig, så vi har til 5 timers kontinuerlig drift ved 100% belastning. Hvis det ikke er nok, så har vi mulighed for at koble ekstern tank til, eksempelvis op til 25.000 liter, der giver til en hel uges drift i stedet for. Løsningen, vi står med her, yder 269 kW elektrisk 50 Hz. Hvis man har brug for yderligere ydelse, så er den forberedt til paralleldrift. Vi har et lydbillede, der hedder 63 dB i 7 meters afstand. Det gør den ideelt til festivaler, byggepladser, havnemiljøer osv. Nu prøver at vise en lidt dybere teknisk gennemgang af løsningen, som vi har. Her der har vi controlleren. Controlleren er, hvor vi starter og stopper anlægget, men udover det, så kan vi se kilowatt ydelse, vi kan se brændstofforbruget, vi har overvågning på metanoltanken herinde med temperatur på metanolen, samtidig med forbruget. Udover det, så er der batterispændingsovervågning, fordi anlægget er udstyret med batterier, der er indbygget lys i, og startbatterier til generatoranlægget. Hvis anlægget skal stå på en site over længere tid, så har man mulighed for at koble forsyningspenge på her, så man altid kan lade på sine batterier. Men udover controller, så er det også her, vi eventuelt får alarmer på, hvis der sker noget på anlægget, hvis der er noget som uhensigtsmæssigt, som der opstår på motoren, så er det her, vi ser det. Udover det, så kan vi monitorere alt, hvad der sker på motoren, brændstoftank, udstødningssystem osv. Men lad os prøve at tage et dybere kig ind i containeranlægget og se, hvad der foregår derinde. Jamen lidt dybere kig ind i maskinrummet. Jamen det består af vores generatoranlæg. Vi har vores metanolmotor. Her bag mig er den påmonteret en generator. Foran der har vi radiatorkøleren. Hele er monteret på en bundramme, hvor der er indbygget spildbak, hvis der nu skulle ske noget. Vi har automatisk overvågning af olieniveauet på motoren, så hvis den kommer ud på et site og skal gå og køre over længere tid, så kontrollerer den selv olieniveauet på motoren og automatisk fylder på, og det foregår over for buffertanken, vi har herovre ved siden af. Når dagen kommer, og den skal lave service, automatisk aftapning af smøreolie og automatisk påfyldning igen foregår via her med de her knapper her og en transferpump til at tømme motoren med olie og fylde på igen. Herovre der har vi startbatterier, og vi har forbrugsbatterier. Startbatterier til at starte motoren, forbrugsbatterier til indvendig lys, som vi tænder her på siden. Så er der lys til vores servicemontør, eller hvis vi skal ind og kontrollere noget. Vi har afbryderkasser over til at afbryde al strømmen til batterierne. Bagved mig har vi vores elskab, og det kan vi lige tage et kig på. Vores eltag, som vi har inde i containeranlægget. Forskellige overvågninger. I toppen har vi isolationsmåling på, at hvis der er en afledning på containeranlægget, så kommer det frem der og giver en alarm. Vi har batteriovervågning, dels på vores forbrugsbatterier og på vores startbatterier, for hele tiden at kontrollere tilstanden på dem. Vi har muligheden for at tilslutte og afbryde hovedafbryderen, som der sidder hernede i bunden, når vi skal koble ind, ud. Nødstopsfunktioner. Vi har mulighed for at køre med vores metanol brændstofpump manuelt, ellers normalt så står den i auto. Og det er sådan, at før start af anlægget, så tilfører den metanol til motoren. Og når vi stopper anlægget af, så tager den metanolen fra motoren og fylder i vores dagtank igen. Og det er rent sikkerhedsmæssigt. Ellers har vi automatisk sikringer til alle systemerne herinde, og hovedafbryder og maksimalafbryder nede i bunden. Det er lidt trængt herinde, så jeg lige hopper op på generatorens side. Så er vi kommet over i den anden side, og her har vi vores metanoltank, påmonteret forskellige flowmåler til at holde øje med flow til og fra motoren. Vi har vores metanol transferpump til motoren. Vi har niveauovervågning på metanoltanken, temperaturovermåling også.
Vi har flammespærre til når tanken skal fyldes. Det er lovkrav. Vi har påmonteret vatterpas nede på bundrammen, så når man sætter anlægget ud på sitet, så kan man se, om det er inden for tolerancen, som det skal være. Ved siden af har vi en stålkasse. Hernede der finder vi instruktionsbøger, vi finder reservedel og filter til det første service på motoren. Udover det så har vi altid et sikkerhedskit dernede til når man skal arbejde med metanol. Der finder vi handsker, vi finder maske, vi finder briller osv. Men det vil altid være i containeren, så der er tænkt over sikkerheden. Flammespærren, som vi så indvendigt fra, udover flammespærren, så har vi også connection her til ekstern brændstoftank, som vi har snakket om til at starte med. Den er udstyret med en quick connection, ligesom man kender fra tankstationer, at håndtaget det kan rykke sig fra, og så spilder det ikke ud med brændstof alle steder. Igen, sikkerhed. Så er vi kommet til bagenden af containeren. Vi har lige åbnet op, så vi kan se, hvad der foregår her. Vi har en dobbelt rustfri ståltank, der ligger hernede i bunden. Dobbeltlaget for, hvis nu indertanken den skulle blive utæt, at vi så ikke har spild nogen steder. Så kommer det ud i ydertanken, og så har vi alarmovervågning på mellemrummet herinde, så vi kan agere, hvis der sker noget. Vi har vores speciallavede lydbafler, der sidder heroppe, også i rustfri. Og det er simpelthen til at observere lyden, der kommer ind fra generatoranlægget inde bagved. Og det er sådan, vi opnår de her 63 decibel fra 7 meters afstand, som vi gerne vil opnå. Så er vi kommet til forenden af containeren. Igen her har vi de specielt lavede lydbafler til at observere støjen inden for generatoranlægget, vi har herinde. Herovre til højre, der har vi vores lyddæmper til at tage udstødningsstøj. Udstødningen bliver ledt op igennem top med containeren. Afgangen den sidder i en lille brønd, så igen vi har mulighed for at stakke de her containere, når de skal fragtes. Lad os prøve at se, om anlægget det kan køre. Trykker på start.